Hej og velkommen i det ydre rum, og velkommen til Morten, som også er i det ydre rum. Rumkadet 1605 melder ind. Ja, goddag. Goddag og godmorgen. Det, ja, godmorgen. Det er i dag den, hvad er det, den 21. november 2020, det berømte coronaår, og København lugter af diesel. Nå, hvorfor gør den det? Nå, på grund af traktorerne? På grund af, at det er fyldt med traktorer fra Jylland. Ja. Er I også ude at køre i Wolfgang? Det er jo næsten en traktor. Det er det. Det er en lille folkevogn med kalesje. Den er jo lavet til marchhastighed. Det er den. Ja. Og den er ikke lavet til at dreje, men den er lavet til at køre lige ud. Ja. Igennem noget, eller op ad noget. Tysk jagtvogn, ja. Ja. Men I har fjernet eventuelt krænkelsesparate tegn på den, ikke? Ja. Den er slet ikke startet. Vi har været ude og hente batteri hos vores mekaniker på Amager i går. Og jeg fik ondt i ryggen. Hvornår har den sidst været tændt? Det har den i sommer engang, eller sådan noget. Nå, jamen så er det da rigtig underligt, at den ikke kan tale starte nu. Ja. Nu gør jeg noget, som jeg ikke normalt må gøre i mit cockpit. Jeg ruller en smøg, men ja. Altså. Hvad fanden? Vi bliver et af en alien lige om lidt. Jamen, er de alle de andre døde? Så jeg er den eneste ombord. Nej, jeg er også ombord. Jeg sidder jo nede i pantsøet. Er det rigtigt? Ja. Ej, hvor er jeg glad. Jeg troede, alle var døde. Ej, hvor er det godt. Ej, hvor er jeg glad for at høre det, Rix. Jeg troede, jeg var helt alene heroppe i kredsløbet. Så jeg bare kigger ned på den der planet og Mette Frederiksen. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal... Hvor der kom en kop. Hvordan gjorde du det? Det er noget, jeg kan. No. Der er altså rum og tid, du ved. Der sker ting og sager heroppe, hvor man ikke lige ved, hvad der foregår. Du ved, ligesom den der film Interstellar og sådan noget der. Ja. Så det, altså, der er også nogle underlige auraer rundt om os. Når vi bevæger os. Jeg ved, ja, og der kan jeg også se det. Du har også et eller andet magi kørende der. Det er så lækkert. Ja. Kan du ikke forestille dig, at vi havde det her legetøj som børn? Jeg tror, det tætteste på, man kom, det var, når man besøgte en kammerat, som havde sådan et samtaleanlæg, der hang på væggen, som havde to knapper, ikke? En, hvor man kunne tænde og skrue op for lyden. Og så kunne man så sige, ja, jeg kommer nu. Og så forældrene havde den anden ende af det, og hvor de også kunne lytte, så de simpelthen bare kunne lytte, hvad der foregik inde i værelset, ikke? Jo, jeg var jo lidt mere hardcore, for jeg samlede på gamle dampradioer. Du ved, med rørforstærkere og sådan nogen, der kunne tage Radio Luxembourg og kortbølger og russiske støjsendere. Ja, dem, og politiradio. Og alt muligt kunne den tage. Og det var også små synthesizer, når man sad og drejede på knappen. Så... Og dem tog jeg ud af deres emballage, chassiset, så de bare stod som rene rørforstærkere. Nå, som sådan nogle kunstgærker. Og lyste i rummet. Og så havde jeg nogle gamle, sådan nogle spolebåndoptagere. Så jeg allerede i en meget, meget ung alder forsøgte jeg at skabe den her illusion, som jeg sidder i nu. Mm-hmm. Samtidig var mit lille værelse også fyldt med dyrefælder. Det samlede jeg også på. Og der hang også en stengun, som jeg havde fundet. Og min far havde ordnet den for mig. Mm-hmm. Den kunne ikke skyde, fordi der var ikke nogen stift i den, men den var flot. Altså en stengun, ikke? Dem som modstandsbefolkning, altså de der engelske elendige geværer. Ja, ja. Ja. Den blev så stjålet fra mig, da jeg spillede Andorra-skuespil i gymnasiet på det der snobbe gymnasium Kildegård. Alle de andre, de havde sådan nogle fupgeværer, men jeg havde lånt mit stengun til en af dem, der spillede soldater. Og det var altså sådan nogle overklassedrenge. De stjal den. Okay. Altså det var en, der var allerede der, kunne jeg godt mærke, en klasseforskel. Revolution nu er klasseforskellen, ikke? Ja. Hvor gammel har du været? Altså, du havde det der på dit barndomsværelse? Ja, det gik way back. Altså, der har jeg været fra en 10 år. Og, okay. Og så også før, jeg rodede alt, jeg skilte alting ad. Ja, og det kan jeg godt huske.
alting skulle skille sig. Hvor lang tid har vi kendt? Hvor lang tid har vi kendt hinanden, Morten? Siden 80'erne. Ja, det kunne jeg også godt regne ud. Det må have været siden 86-87 eller sådan noget. Ja, altså Rassetorsk-tingen. Ja, det må være det. Ja, fordi jeg sad og tænkte på, jeg har egentlig aldrig hørt noget om din barndom. Altså, hvornår du boede i Danmark, og hvor du har boet alle mulige steder, jo ikke? Jo, jeg har boet rundt omkring. Da jeg var helt lille, der var jeg tit på Cypern og i Libanon, fordi min far, han var FN, nej, han var militærpolitichef. Det var det, han var på det tidspunkt. Og så vi kom ned og havde nogle rimelig lange perioder på Cypern i Beirut. Og jeg husker især Cypern, fordi at de havde sådan et, det var amerikanske og engelske hardcore soldater, den gamle stil, som også, altså de var virkelig, wow. Men vi var deres maskot, min bror og jeg, de havde sådan en biograf, hvor de viste alle de amerikanske film, og det var lige fra sådan noget pin-up-film til tyren Disney-film, og alt blev der, altså en amerikansk tv bare, med 16 mm, ikke? Og jeg husker stadigvæk den der fornemmelse af fuldstændig tryghed, at man sad i den der macho testosteronhørm af engelske og altså forskellige FN-soldater, der var på Cypern. Jeg følte mig bare så ekstremt tryg i det der setup, og så i hyggen i biografens mørke. Og det hele var meget militært, altså ikke med det negative militære, men der lugtede af geværolie, eller amerikansk mad, eller... Ja, sloppy joes. Ja, sloppy joes, og... Jamen, altså, jeg kan også huske, at jeg stod og dansede på en bar i Beirut, hvor jeg ikke har været mere end 4 år gammel. Og hende der bartenderen, hun var sådan en Sophia Loren. Stærkt parfumeret og stærkt makeup, kæmpestore patter. Og jeg blev bare forelsket med det samme i hende der. Og så jeg blev sådan en lille Chippendale danser op på disken, hvor jeg stod og dansede til noget græsk sorba eller et eller andet. That's my memory. Og så, jeg har nogle helt andre barndomsminder. Ja, det tror jeg på. Og så røg vi til Sønderjylland i nogle år. Og boede der, hvor jeg var igennem alle mulige bondeskoler, hvor man stadigvæk bad morgenbøn. Og ja, det mener man om min barndom. Selvom man ikke måtte slå på eleverne, så endte det med, at jeg blev kastet igennem rummet af en danselærer, fordi jeg trådte ind over fødderne. Ikke? Ja. Og før der blev jeg jo Sofia. Det var det, jeg kom som lille københavnersnude til nogle sønderjyder. Og jeg fattede, det var ligesom at komme til Japan eller et eller andet. Altså, ja, du kunne heller ikke forstå, hvad de sagde. Og i hvert frikvarter blev jeg jagtet ud over markerne af sådan nogle ork-agtige sønderjyske bondeknægte, der ikke havde bestilt landet ind at muge ud. Så kampchancerne var ret dårlige, så den bedste selvforsvar, det var 300 meter i sprint. Ja. Indtil jeg så, igen min kære gamle far, sagde til mig, fordi jeg var meget interesseret i Dracula. Jeg var vampyrfreak og varulvefreak og vidste alt om alt det der. Så sagde han, vi laver sgu da en vampyrklub. Og det gjorde vi så, hvor han lavede et dokument, og man skulle nogle ritualer. Og skrive det under med sit blod. Ja, og så endte det med, at jeg var den der underdog, til jeg blev vampyrlederen. Og folk stod i kø for at komme ind i klubben, fordi der var ikke andre, der havde så meget fantasi i Kliplev i Sønderjylland, vel? Så genialt, altså. Så røg jeg, men derefter jeg havde fået test der, så røg jeg over på noget, der hed Brundlundskolen, for eksempel. Og der er vores... Den hed ikke Brundlundskolen, for eksempel. Ja, vores... for der var flere skoler, jeg røg over i. Jeg var der et års tid, og det endte med katastrofe, fordi vores matematiklærer, han var fremskridtsmand, og han brugte eleverne til at gå ud med foldere i skoletid. Det må man jo ikke.
Det må man jo slet ikke. Og der, allerede dengang var jeg sådan lidt en rebel, ikke? Jeg tænkte, det kan ikke være rigtigt, det her. Mm. Og så fortæller han en eller anden historie. Han var også kristendomslærer. Og det gør det ikke fortæller bedre. Fortæller han en eller anden anekdote med noget, en mand, der samler en kvinde op på en vej og så videre. Så sidder jeg dernede, at hvad er vi i 5. klasse eller et eller andet. Så nede på bagerste kommer det fra københavneren. Ja, jeg ville da have voldtaget hende. Og så blev, ej, Morten. Så blev jeg drønet af den skole, og så røg jeg over på den tyske skole i Aftenrå. Og så startede det hele forfra igen, men jeg ikke fattede en skid af, hvad der foregik. Ja. Hvad? Var sagtens det bitte? Jeg kunne ikke tale tysk. Jeg lærte at snakke tysk igennem tysk fjernsyn og den tyske skole, ikke? Mm. Og der havde vi så en historielærer, der var så gammel, at han havde været tysk soldat. Og selvfølgelig, da vi nåede, han havde stift ben og mindede lidt om ham der fra Dr. Strangelove, Peter Sellers rolle, ikke? Og da vi når til 2. verdenskrig, så får han sådan en underlig fjernt udtryk i øjnene, og man kan se, at han har bare lyst til at hejle hele tiden. Men det var faktisk den bedste skole i det område, det var den tyske skole. Og så tilbage til København, og bla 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 bla. Ja, det var sådan cirka barndommen kottet helt ned. Jeg har også gået i rigtig mange skoler. Altså, jeg tror, vi har haft sådan nogle lignende oplevelser, ikke? Jeg var et meget, meget sødt barn, inden jeg kom i skole, og virkelig artig, og mine forældre var Jehovas vidner, og jeg havde bare lyst hår og engleblå øjne, og var musisk og kreativ og sådan noget. Og har været sådan en lille maskot, ikke? Jeg er altid blevet vist frem og se, og i spanske bukser og hvid skjorte, og nej, var han nydelig, og hvad vil du være, når du bliver voksen? Og jeg sagde bare, jeg vil være direktør. Ja. Og så kom jeg så i skole, ikke? Og så kom den lige den der fra maskot til mobbeoffer. Altså, og det lykkedes mig aldrig rigtigt at kunne gøre mig interessant på samme måde, vel? Altså, jeg var også en lille tændstiksmand, ikke? Oh. Og havde en gymnastiklærer, der stod med sådan han havde sådan en fløjte hængende om halsen, som han så havde i munden konstant, så han sådan ligesom kunne fløjte i den, når vi gjorde noget, vi ikke måtte, eller når nogen skulle angribe, eller et eller andet. Og når han løb, så gav det sådan nogle små fløjtelyde. Ja. og det var ikke, fordi han havde astma? Nej, det sagde bare sådan, når han løb. Og jeg nåede aldrig rigtigt til det der med at kunne gøre mig interessant, fordi det eneste, der var interessant med mig, det var, at jeg vidste alting, ikke? Når vi fik 5 bøger i dansk udleveret, og så skulle de bindes ind, så sad min mor bandt dem ind, og så mens hun bandt dem ind, så sad jeg bare og læste dem, ikke? Og så kom man så i skole en uge efter, og så havde jeg læst alle de bøger, og hvad skal vi så lave? Jeg kunne slet ikke forstå, at der skulle gå et helt år med, at de skulle sidde der og på liste stod i en sø og så en... Jeg fattede det, ikke? Og så kunne jeg spille blokfløjt, og det var der jo heller ikke særlig meget. Var der ikke meget respekt om, vel? Nej. Så skiftede vi så til en anden skole, eller jeg skiftede. Og der blev det bare endnu værre, og så blev jeg undervist hjemme. Det var egentlig det bedste. Jeg havde et helt år, hvor min mor stod for undervisningen, og det var skide interessant. Aha. Hun var god, altså. Ja. Og så kom jeg så ind på en privatskole, endelig, på Frederiksberg, lige ved siden af Radio Ratatosk og Mekanisk Musikmuseum. Og der gik det lidt bedre. Tag lige den hætte af, fordi du har sådan noget okkult noget på dit ene hjørne. Tak. Okay. der gik det så lidt bedre, synes jeg. Jeg fik ikke... det var ikke alle timer, jeg blev mobbet i, og jeg fik kun alvorlige bank en gang. Der var en, der spurgte mig, da vi havde gymnastik, at så han ville se mine muskler, han havde klædt om. Og så sagde jeg, det kunne vi godt aftale, hvis jeg måtte se hans hjerne. Og så fik jeg så sådan et par træskostøvler lige i nosserne, så jeg måtte blive hjemme en hel uge, ikke? Fordi det blev bare blåt, det hele lortet dernede. Altså, ej, hvor uhyggeligt. Det var ikke så godt. Så. Men ja, jeg ville gerne have været på Kypern, altså. Og meget sjovt, vores lille folkevogn, som ikke kan starte, den er født på Kypern. Den har kørt som FN-bil dernede. Det kan være, at min far har kørt rundt i den, eller han har i hvert fald haft en chauffør, der kørt ham rundt, ikke? Ja. Det har han nok, ja. Ej, jeg mener, de kørte rundt i noget andet. Noget amerikaner noget. Ja.
Men den blev også solgt til amerikanerne på et tidspunkt, gjorde den, ikke? Det, altså hvad? Amerikanerne, det var fordi, at amerikanerne har jo kørt deep, ikke, siden krigen, jo. Og så på et eller andet tidspunkt, da de skulle have alle de der tropper i Europa, så tænkte de, det kunne godt være, at vi skulle vælge en europæisk jeep, i stedet for at skulle fragte vores jeep. Den var jo tropper, livsfarlig, den jeep der. Det er folkevognen så også. Og den blev bare i USA, der kendte man den godt, fordi at den blev produceret i Mexico, og de blev solgt til sådan nogle hippier, der brugte den til at køre på stranden i, eller surfe, eller et eller andet, ikke? Ja, ja. Og der blev den kaldt The Thing, så aha, de kendte den godt lidt, og så fik de så nogen, så købte de så nogle af folkevogn, og så afprøvede de den rigtig, rigtig grundigt, og den kom tilbage med kommentarerne unsafe at any speed. Og så fortsatte det så med, at de lavede noget Jeep-produktion i Europa i stedet for i Italien. Så lavede de amerikanske Jeeps, nogle rigtig lorte Jeeps, som hverken kunne tåle vind eller vejr. Ja, min far kørte galt i en som meget ung, mm-hmm, og halvdelen af den havnede inde i hjernen på ham. Altså de der foran vinduet, der kunne lægges ned og rejses, ja, op. Så en af de der stænger, det røg ind i baghovedet på ham. Så han døde på det tidspunkt, og blev så repareret og havde en jernplade i sit baghoved, hvilket gjorde han, når han nøs, så var det ikke sådan noget, achu! Ej, det var fuld hammer, fordi han har lige siden havde en angst for, at hvis han nøs for højt, så ville bagsiden af hans hoved blive sprøjtet ud sammen med hjernen. Så det var vi, og det var vi også sådan, som børn meget, ej far, det, ej, nu må du nys, du bare igennem. Og de havde holdt sådan en ceremoni for ham, og Niels Bjørn er død, og så overlevede han alligevel, og det første, han blev sat til at gøre, det var at rense sin blodige uniform. Mm. Tak for kaffen. Ja. Ja. Din mor var også sådan et eller andet militæragtig, ikke? Jo, hun var fransk translatør, korrespondent, eller hvad det hedder, for efterretningstjenesten. Mm. Så hun var faktisk højere sikkerhedsgodkendt end min far. Mhm. Og hun var umulig at diskutere med. Det var de begge to. Mm. Fordi, jamen, jeg ved noget, jeg ikke må sige, men jeg kan godt fortælle dig, at det der passer ikke. Mm. Blandt andet, da BUPL modtog penge fra Rusland, Sovjetunionen, fordi at det var meningen, at man skulle ødelægge den vestlige uddannelse, og så støttede man BUPL. Og så videre, og så videre. Var det noget, der passede, eller ikke passede? Der er jo ikke aldrig, der er aldrig rigtig nogen, der har stået frem og sagt det, men selvfølgelig modtog de deres støtte. Mm. Men jeg har ikke fået det verificeret, og jeg tror heller ikke, der er nogen, der gør det frivilligt. Ja, men selvfølgelig fik vi da penge af kommunistpartiet for at ødelægge den vestlige uddannelse. Det tror jeg ikke, de står frem og siger. Og de har måske ikke engang vidst det selv. Vel? Nej, sikkert ikke. De har ikke været altså klar over det selv. Nej. Altså land og folk modtog enormt mange penge fra Sovjet, det ved man, og det har de også stået frem og indrømmet, det har Ole Sohn også indrømmet. Jo, men det er mere hvad hedder, ikke stuerent, men det er til at forstå, fordi det var et kommunistisk propaganda-organ. Ja, ja, så, men, ja, ja. Altså, det var almindeligt kendt, at hvis man var BUPL'er, altså rigtig pædagog, så var man jo rød, hvis man var organiseret der. Ja. Og det var også med Regnecentralen, lige noget lille sidespring, Regnecentralen, ja, Blekingegadebanden. Ja. Hvis man var pædagogmedhjælper, så var man organiseret andet sted. Og der var man ikke så kommunistiske. Altså, der var man mere på VS-fløjen, ikke? Ja. Altså, jeg er jo medlem af PROSA, fagforeningen PROSA, og deres gamle lokaler, der hang alle de der Deatria Mørk-plakater og alle de der gamle kommunistplakater. De hang alle vejen. Fede plakater. Der er nogen, der har taget dem med hjem, da de flyttede kontorer, tror jeg. Mm. Men DKP'erne og DKU'erne var jo alle steder, da vi var unge. Altså kommunistpartiet var vanvittigt stort i 80'erne, og underligt nok. Altså, hvordan kunne de gøre det, ikke? Hvordan kunne det de var blandt andet, fordi de havde så mange penge. Mennesker. De havde penge, og de kunne lave spændende ture til Østtyskland og Sovjet og sådan noget, som man kunne komme med på, ikke? Jeg var med ind og sætte plakater op på Vesterport station for Fremad. Mm-hmm. I min kærestes,
i min kærestes Hellerup direktør Volvo. Det synes vi var skide sjovt. Jamen de havde fremad, ikke? Så havde de land og folk. Og så havde de en musikfestival, de havde Land og Folk Festivalen, de sad på alt muligt, de sad på fredsbevægelsen, og de havde en anden magisk tiltrækningskraft på flipperpiger med store albanske fødehofter, dem var der rigtig mange af, og gode nødder og sådan noget, og jeg kan huske, at jeg meldte mig ind i DKU, simpelthen fordi, at der var en pisselækker pige, ikke? Og det eneste, vi lavede, det var at sætte plakater op. Altså, og så klister de propaganda. Andres plakater over. Og når man så havde sat sådan en kommunistisk plakat op, så skulle den lige hænge og tørre. Og så gik man så dagen efter med sådan noget vandglas, som man så smurte oven på plakaten, så den kunne holde sig. Med små stumper glas i. Det var umuligt at fjerne plakaten. Den sad der simpelthen for ever. At de proppede små, altså knust glas ind i, jeg ved ikke om det var tapetklister eller hvad de gjorde, men det var sådan, at når man så prøvede at hive den ned, så fik man flænsede fingre. Ja, så fik du kommet til skade. Skidesmart. Ja, det var meget, meget smart. Dygtige mennesker. Men der var ikke rigtig noget introskoling og sådan noget. Jeg synes, det var lidt slapt, så meldte jeg mig ind i VS i stedet for. Og så bliver jeg hængende der, ikke? Men du har aldrig været politisk organiseret? Aldrig. Aldrig? Nej. Altså, jeg var så paranoid igennem mine forældre. Hvis det var, du melder dig ind i DKU, ikke? Ja, så er du færdig. Så er du stemplet. Det er ligesom at komme på psykiatrien. Mm. Altså, hvis du begynder at snakke om, at du måske er lidt psykisk ustabil, jamen, det kommer til at hænge på dig. Du skal ikke hænge dit vasketøj til tørre i offentlig skue. Det var ligesom... Mm. Det klarer vi selv derhjemme, ikke? Ja. Min far, han var fremskridtsmand. Var det? Ja, det var han. Gud. Ja. Han synes, det var en skidegod idé ikke at betale skat. Nå, det er klart. Og han har altså bare været det økonomiske og var totalt enig med Mogens Glistrup med hensyn til forsvaret. Sætter dog en telefonsvar op og siger, at vi overgiver os, ikke? Jo. Han var jo militærmand, fordi han var sådan en Amager-dreng, der kom fra... Hans far var politibetjent. Og min farmor var heks, og de boede, altså de var ikke low life, men der var ikke mange penge at rute med. Uh-huh. Og så startede han jo med at gå ind i spejderbevægelsen, og så videre der. Jeg har et billede af ham som 16-årig, hvor han er blevet militærpolitibetjent, fordi han løg for at komme hurtigere ind i hæren. Hvornår var det bedre? Under krigen? Det var lige efter krigen. Nå, okay. Min far var militærpolitibetjent under krigen. Ja. Eller nej, han var med i civilbeskyttelsen, som var meldetjenesten, og de sad og lyttede efter engelske fly, altså, som han sagde, han var så heldig i Aalborg, at begge parter skød efter ham, ikke? Altså både modstandsbevægelsen og tyskerne. tak for kaffe. Min gamle far røg jo med som nogle af de første tropper efter 2. verdenskrig. Og var nede og være en form for... Rydde op i Hamburg og Berlin og alle de steder der. Ja, han var også i Dresden og havde nogle... Altså han kørte igennem hele Tyskland, hvor det var ikke meget højere end 10 centimeter, ikke? Mm-hmm. Alting var jævnet med jorden. Nej, vi har været heldige at blive født lige der, hvor vi er blevet født, ikke? Altså i opgangstider... Og hvor man stadigvæk kunne nyde freden og... Vi er nok blevet født i en rigtig, rigtig positiv periode. Lige peaked, ikke? Og så nu får vi lov til at opleve, at det ikke hænger sådan sammen længere, og alle institutionerne falder, og Vesten møder sit doom. Ja. Fantastisk. Der går Romerrigets fald i den. Ja. Det kommer vi nok til at opleve. Ja. Den ene eller anden, eller på den ene eller anden måde. Ja. Ja. Er det fornuftigt at anskaffe sig nogle håndvåben i hvert fald? Nej, ikke før det går galt, så tager man dem fra nogle andre. Nå, det gør man, okay. Bare man har en brødkniv. Altså, var ligesom i Bosnien. Altså, bosnierne og serberne, de var også... Serberne havde alle våbne fra den jugoslaviske hær. Mm. Og bosnierne, de havde en brødkniv. Og så startede man med at gå ud en deling med sin brødkniv.
og slagte en serbisk deling, og så, nu har vi lige pludselig AK-47 og en kampvogn, og så på den måde voksede det. De havde jo ingen våben. Og så begyndte mujahedinerne at komme ind, og der blev saudiarabisk støtte, og, men de havde jo ingen våben. Det var deres jagtgevær, og nej, det var hjemmelavet. Det var rigtig guerillakrig. Ja. Var du nede i Jugoslavien, mens at det... Nej, jeg var der første gang i 97. Og der var det hele stadigvæk fuldstændig gået i stykker. Mm. Det var, når man landede i lufthavnen, så stod der fly, der var bombet. Og det er sjældent, du oplever det i en lufthavn, fordi luftfartsselskaberne skynder sig at fjerne eventuelt vrag efter... Ja, der var de muligt, ikke? Altså, der ligger stadigvæk en halv jumbojet, når man lander på Tenerife. Den kan de simpelthen ikke komme til. Nu den efterånden er der sådan vokset nogle ting over den, ikke? det er en skrækkelig verden. Ja. Altså, i gamle dage, der kom bønderne til København med høtyve og fakler og sådan noget, når de skulle protestere. Ikke? Nu kommer det sådan nogle kæmpe store John Deere traktorer. I love John Deere. Det er den fedeste traktor. Ja, ja. Altså, jeg er jo nede i et område, når jeg er nede på jorden, så hvor de kører rundt i de her vidunderlige kæmpe store maskiner. Ja. Og så kører de med 20 km i timen, ikke? Og så... Ja, 40 må de køre. Ja, men de er gode til at køre ind på en rasteplads, så at de der 300 biler bagved dem kan komme forbi, og så kører de ud igen. Der er også nogle frygtelige trafikuheld hernede, hvor de kører ind i sådan en haver eller et eller andet, der bliver spidet, ikke? Fordi de kører alt for hurtigt, og så kører... en traktor! Bang! Derfor skal man... Ja, man skal køre forsigtigt også her. Jamen, John, som er stationsforstanderen på den hedgangne Radio Ransertorsk, boede jo flyttet til Jylland på et tidspunkt, og boede på en gård, der lå sådan i traktorsvinget. Altså, det var der, hvor de altid kom med fart på, og så en gang imellem, så gik det lidt galt, ikke? Og så havde han heldigvis sådan nogle træer placeret omkring, der sådan ligesom kunne tage det værste, når der kom sådan en vildfaren traktor ind over. Vi elsker landbrug, ja. Ja, ja. Og nu er København åbenbart blevet fyldt med traktorer. Ja, altså jeg tror ikke, at de er kommet alle sammen, vel? Men der skulle være en kæmpe stor traktorfestival, og de opfordrer københavnerne til at lade være med at køre ud, ikke? Fordi der er bare for mange traktorer. De skal samles ude på lange linje. De skal samles ude på lange linje, og så kommer der en masse fiskekutter også. Ja. Så mange fiskekutter, at de vælger at indstille flytransporten mellem København og Københavns Havn og Aarhus Havn, der også normalt kører, ikke? Og det lige nu er TV2 ærger os over, at de har solgt deres news helikopter. Ja, ja, så må vi bare lave et afsnit mere med baserviserne. Det bliver en sjov dag. Har du kontakt til vores udsendte medarbejdere derude? Eller har du dårlig radioforbindelse? Ude ved lange linje? Ja. Ja, det burde vi jo næsten have en ned, ikke? Jo. Jeg ved, at Pia Kærsgaard kommer og skal holde tale for folket. Men kan du ikke ringe til hende så? Nej, vi er ikke på talefod. Men vi har rigtig dårlig forbindelse heroppe fra. Ja, vi kan ikke rigtig se noget. Og sådan noget, vi kan ikke rigtig se noget. Nej. Det er også overskyet. Ja, så pyt, det er lige meget. Du sagde lige noget, som jeg vil vende tilbage til. Du sagde, at din farmor var heks. Det er min farmor også. Ja. Jamen, hun var sådan en vika. Svensk afstamning. Med noget teater i og noget... et eller andet, meget mixed. Men vi opdagede det først efter hendes død, på grund af, at vi fandt nogle okulte hæfter og sådan noget, og sådan noget. Der nogle voodoo-dukker. Og... Sejt. Altså, ja, min farmor er født i Holland. Der kommer min navn, Undtine, ikke? Og var af adelig byrd eller et eller andet folklort fra Frisien. Og så fordi hun ikke kunne opføre sig ordentligt, så blev hun så sendt helt til Sæby, hvor der var et kloster dengang. Og sådan nede ved Sæby Havn, der lå den der store kirke med et tilhørende kloster. Og lige bag ved det der kloster, der var der så en kirkegård. Og lige bag ved kirkegården, der var der den nye strandpromenade. Og der havde min farfar så tænkt sig at bygge et hus, og det gjorde han så. Og så manglede han jo bare en kone. Og så han så min farmor, som var kommet ud til synlandet for at kaste sig i havet. Fordi det gjorde man jo dengang, hvis man
var lidt ked af det. Og så mødte han hende så dernede på stranden, og så tog han sig op og parkerede hende i sit hus, fordi han syntes, det var synd, hun skulle bo i det der kloster, der var totalt faldefærdigt. Og så kunne de jo lige så godt få nogle børn og stifte en familie, ikke? Men hun var simpelthen, altså hun var heks, hun talte dårligt dansk, meget dårligt dansk, hun kunne tale lidt hollandsk, og så havde hun lært Esperanto, ja. Hvilket hun så kunne underholde med, og så når hun slæbte med i kirke, så nogle gange så blev hun så lidt underlig, og så rejste hun sig op, og så gav hun sig til at prædike på Esperanto, og så troede de, at hun var besat og sådan noget. Ja, tungetale, ja. Ja. Intermission, det havde været sjovt. Og min far, født i 1920, kunne, når han kiggede ud af sine vinduer, så kunne han se, så kunne han ligesom se to ting. Sådan, så hvis han kiggede til venstre, så kunne han se havet og redningsstationen, der hvor de så sejlede ud om morgenen for at hente de fisker, der ikke var kommet hjem. Og så til den anden side, der lå så kirkegården, ja. Hvor han så kunne lege. Ikke? Så han har virkelig fået liv og død ind med modermælken. Og så den der sindssyge mor, som skrev alle hans unoder ned i en lille bog, og så en gang om ugen, så kom min farfar så hjem. Han fandt meget hurtigt ud af, at der var flere penge i at smule sprit til Sverige end at fiske. Ikke? Ja, selvfølgelig. Så kunne man også blive færdig med den der villa. Ja. Så kom han så hjem, og så tog han så den, at der hang sådan en pisk på væggen, som hed Rasmine, og så kom børnene så ind, og så blev der læst op, hvad de havde gjort, og så fik de bare slag, ikke? Ej, virkelig. Ja, det har været rigtig godt. Ja. Det har været en tryg barndom. Ja. Og tæsk var ikke ualmindeligt. Altså, hvis man var ude at fiske eller sådan noget, og ikke passede sin pligt, eller faldt i søvn, eller ikke fik sikret et spil, ja. Eller et eller andet, så kunne der ryge en hel dags fangst, ikke? Eller alle på båden kunne komme i ja. Livsfar. Ja. Ikke? Ja. Og så var betalingen jo tør tæsk. Ikke? Det var det jo meget dengang. Altså, i hele samfundet. Så børn, det var noget, der skulle slås på, ikke? Jo, det var nogen, der skulle tige stille og... Ja. Og være renvasket helst. Om og søndag. Hvis du ikke kan det, så steriliserer dig og kører dig ud på Sprogø, så kan du sidde der og hygge dig, ikke? Ja, med de andre vorene. Og regeringen har godkendt adfærden, ikke? Oh, ja. Helst ville vi bare lave sådan noget udrensning af jer, men det er vi... Ja, okay. Nej, man må ikke slå børn ihjel. Nej, nej. Ikke rigtigt i hvert fald. Har du nogensinde fået tæsk? Du har fået tæsk af din storebror, ikke? Jo, det var en kamp. Jeg har været op og slås, siden jeg blev født, til jeg blev omkring 12 år. Mm. Fordi der blev jeg mere ond, end han var. Og så har vi senere været op og slås igen, som voksne. Så jo, der har været en dejlig voldelig kultur mellem mig og min bror. Både psykisk og fysisk. Så det, jo, der er et nært forhold der. Jeg tror en gang prøvede jeg at brænde huset af, for jeg satte ild til nogle 78 plader. Mm. Og der blev min far så forskrækket, at han gav mig en indenfuld. Og så en anden gang, der havde min mor og bror været op og skændes. Han var i teenage-alderen, og så skrider han. Og så går det ud over mig i stedet for. Jeg får en lussing eller et eller andet. Men det værste, det var, hun smed hele min tegneseriesamling ud. Nej. Gru og Anders Anden og Battle of Brixton og... alle mulige fede tegneserier, mine Tintiner og Asterix og det hele, det blev smidt ud som hævn. Og jeg forstod ikke rigtigt, hvorfor jeg skulle involveres, men sådan er det jo en gang imellem. Altså. Ja. Det er svært at være forældre, ikke? Ja. Jo, det ved vi. Så nej, jeg er ikke opvokset med tæsk. Det har været nogle få gange, hvor der har været overreaktion på. Men nej, jeg oplever ikke min barndom som voldelig, ud over mit forhold til min bror. Det var en anden historie. Hvad med i skolen? Der må du også have fået hug, ikke? Nej, altså mine kollegaer, altså mine medelever. Ja. Nej. Nej. Jeg, på grund af, at jeg fik så meget kamptræning af min 4 år ældre bror, ja. Der havde de jo ikke en chance, de der mine jævnaldrende eller nogen fra den anden klasse. Nej. Ja. Nej. Og for det meste så... jeg snakkede mig ud af ulykkerne, eller var i stand til, og ham der skal jeg ikke have noget at gøre med. Udenom. Unddrag sig. Jeg var ret populær blandt pigerne. Ja, det var jeg også. Og det var der selvfølgelig nogle af de lokale drenge, der synes, hvad laver den i København og sådan noget med Pernille. Ja, ja. Men ja, på en eller anden måde, så
altså, hvis de så blev venner med mig, så faldt der jo også noget af til dem. Ja. Så på den måde, så synes jeg, jeg var meget god til at, ja, diplomati, ikke? Og bummelum, altså komme uden om problemerne. Så det jeg husker det ikke. Det er lært det. Og jeg var endda på et tidspunkt, hvor jeg ret overvægtig som lille dreng, ikke? Var du det? Og selv, ja, jeg var sådan en lille klump, ikke? Og selv der, nej. Jeg har aldrig oplevet at blive mobbet. Nej. Nej, du har lige fortalt, hvordan de har været efter dig og sådan noget, ikke? Altså... Jo, men det var jo lige starten dernede i Sønderjylland. Og det var før Dracula-klubben? Og... Det var, og der jeg stak af ud over marken, og så ventede jeg på, at det ringede, så kom jeg ind igen. Så nej, jeg oplevede ikke at få rigtig tæsk på den måde, sådan du ved, hardcore. Det var mere sådan, at jeg var jagtet vildt, ikke? Vildt. Ja, ja. Men nej, ikke tæsk, nej. Altså, jeg oplevede det der med, at religionsundervisning i folkeskolen, det var noget lort, og det var jeg så fritaget for, fordi jeg var Jehovas vidne, ikke? Men, ja. men så var der nogle af mine klassekammerater, der lærte, at hvis man var kristen, så hvis der var nogen, der slog en på ens venstre kind, så skulle man vende den højre til, og det har jeg altså tit stået og demonstreret. Ja. Og jeg fik jo ligesom at vide af min far, at man skulle ikke stikke af, vel? Man skulle stå og tage slagene, og så skulle man gå ind og sige det til en lærer bagefter, og så ville de andre blive rettesat, ikke? Det skete så aldrig. Så jeg har sgu fået mange tæsk, og jeg har også været provokerende. Jeg har været mega provokerende. Men jeg tror, det jeg fik aldrig tæsk derhjemme, jo en gang, hvor min far havde misforstået slutningen af en film, og så ironiserede jeg over det, og så rejste han sig bare op og brølede, og så løb jeg ud, altså mod udgangen. Jeg ville ud af hjemmet, ikke? Og så kom hånden ellers ovenfra, og den der bof, kæmpe lap, og jeg blev nærmest bevidstløs. det har han gjort, men det var ikke sådan systematisk. Altså han har, altså betragtning af hvor mange tisk han har fået som barn, så har han sgu været en god far, ikke? Jo, han har ikke givet det videre. Men nej, det var det jeg ville spørge til lige før. Han har ikke givet men det videre. Men du svarer selv på det, ja. Og der står i Bibelen, at den man elsker, tugter man. Så han havde jo alt god ret til at Jamen, der står også et sted i det gamle testamente, at hvis dine børn ikke opfører sig ordentligt, så tag dem uden for landsbyen og sten dem. Ja. Grav et hul og smid sten i hovedet på dem. Ja. Og det er helt okay. Ja, det er også et godt princip. Du skal bare gå tilbage til høvdingen og sige, at du har gjort det. Ja, så hvis der nu kommer nogen og finder barnet eller et eller andet. Ja, så jamen, det er dig. Jamen okay, det er fint. Ja. Ligesom der er nogle steder ude i verden i dag, hvor man bare skal gå ned til sheriffen og sige, min søn var helt umulig, eller min datter var helt umulig, så jeg skåret hovedet af hende. Ja. Ja, det er vigtigt at sige det i hvert fald. Ja. Det vil jeg nok sige også. ja. Men, og det synes jeg egentlig er en meget fed ting nogle gange, så kunne man få løst nogle problemer rigtig hurtigt, men man vil nok... have nogle dårlige drømme om natten, eller... Jo, men det har forældre tit jo. Ja, anyway. Ja, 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 ja. Stuearrest har jeg fået meget som barn. Nej, det har jeg ikke oplevet. Det har du ikke oplevet? Heller ikke? Nej, blev du smidt ud, eller sådan? Nej, de var fuldstændig inkonsekvente. Nå. Altså, det er... Altså, vi sender dig på mange trusler om kostskole. Eller opdragelsesanstalt. Jeg ved ikke, hvor den var henne, men det var det i hvert fald. Eller de fortalte mig, at og os, at der havde været, de havde haft to børn før os. Men de havde ikke opført sig ordentligt. Så dem havde de sat af i Rolskov. Så hver gang, at vi kørte til Vesterhavet, som vi gjorde rigtig tit, så var vi skræmt fra videre sans, når vi kørte igennem Rolskov. Okay. Og så er vi ude af Rolskov. Uha. Der var også noget med en røverhistorie om Røde Karen, som også var Rolskov. Okay. Hende skulle vi så også passe på, når vi kørte igennem Rolskov. Mm-hmm. At Røde Karen ikke kom og røvede os og slog os ihjel. Plus, at jeg fik at vide, at jeg var det, der hed en skifting. Ja. Altså faktisk en trold, der bare lignede et menneske. Ja. Og jeg jeg havde haft en hale, og det var jeg sådan lidt ked af, at de havde fjernet min hale, fordi den ville jeg egentlig gerne have haft stadigvæk. Det gjorde man med skiftinger, jo. Ja,
Og så der var der også en trussel, der hang over. Hvis jeg ikke opførte mig ordentligt som menneske, så ville troldefar og troldemor komme og hente mig. Mm. Så nogle gode pædagogiske værktøjer blev der brugt, ja, ikke? Ja, ja. Altså, jeg er gift med en trold. Jeg er helt sikker på, at hun er en trold. Og hun har også sådan et hul. Altså, hvis man kigger lige over røven, ikke, så er der sådan et hul, hvor man kan se, at der er hælen sidder, ikke? Jo. Eller også er det der, hvor hun har hængt sammen med sin tvilling. Hun var tvilling, da hun lå inde i sin mors mave. Og så tror jeg simpelthen bare, hun har været så sulten, at hun har ædt den anden, ikke? Mm-hmm. Men der er også et hælehul. Helt, altså, hun er også sådan lidt overnaturlig, rent fysisk jo. Ja, hun kan alt muligt. Så jeg altså, som skifting kan jeg godt mærke mit familiesammenhæng til min hustru. Med min hustru, ja. Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Jamen, det, ja. Det tror jeg på. I går for eksempel, ikke, så skulle vi have sådan et batteri ud til folkevognen, vi havde været ude at købe. Og skulle vi lige slæbe det ud i bilen, og så tænkte jeg jo, det er jo synd, at den der lille kvinde, hun skal gå med de der tunge batterier, ikke? Så jeg er jo kommet gevaldigt meget i form, ikke? Jeg kan lave planke næsten 3 minutter hver morgen, og træne muler og sådan noget, kan gå 10 kilometer og sådan noget, så jeg tænkte, jeg er i rigtig god form, så jeg tager lige det her batteri og bærer det ud, det er meget maskulint, ikke? Jeg kunne bare mærke, at jeg fik batteriet op, og så stod jeg lidt med det, og så kunne jeg bare mærke, at nu syrer musklerne til. Det tror jeg heller, pædagogen må klare det. Og så det der lille menneske, hun går bare med det der kæmpe store batteri ud i bilen. Ja, jeg tror, jeg skal øve mig lidt mere i planke og sådan nogle ting. Og i dag har jeg bare ondt i ryggen, og det har hun selvfølgelig ikke, vel? Nej. Hun er overnaturlig, det er hun. Nu har kvinder også et andet smerteniveau, end vi små mænd. Ja, men altså, hun er jo lavet af sådan noget pladestål, altså. Ja. Og hendes mor, vi har jo været ude på hendes dødsleje, jeg ved ikke hvor mange gange. Og hun nægter bare at dø, ikke? Og til sidst var det sådan noget med, at hun lå, hun var blevet flyttet, og så lå hun sådan det der lille menneske, lignede bare sådan nogle knogler med lidt læder ovenpå, og sådan noget hår og øjne oppe i toppen, ikke? Og så slukkede de for alle de der maskiner, der sagde pling, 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 og nu skulle vi sige farvel og sådan noget. Og det gjorde vi så, og så da det blev morgen, så havde hun bare lyst til fiskefrikadeller. Og så fik hun det, og så kørte hun videre, ikke? Og hun er med jo noget stadig hjemlade remoulade. Ja, hun er stadigvæk i live, jeg ved ikke, hvordan det gør i den familie. Men det, de kommer fra Jylland. Altså slægten kommer fra Jylland. Ja. De er åbenbart hårdføre det år, og så jeg ved ikke, hvorfor hun er faldet for sådan en boglig type. Kan du nogen forklaring på det? Hun burde jo have sådan en mand med store firkantede hænder, som gik til fjels efter ryger. Altså, du er jo en ret høj mand, så jeg går ud fra, at din tissemand også går ned til omkring knæet eller et eller andet, ikke? Eller hvad? Er det det? Jo, nej, det er det sgu ikke. Nå, okay. Det er det ikke, nej. Det er ikke det. Det vil jeg sige. Det er ikke det. Jo, sådan. I don't know. Altså du har vel charmeret dig ind i hende? Altså, ja, det må jeg have gjort. Men jeg tror egentlig, at for hemmeligheden bag ved mit forhold, det er vel egentlig også det, der er hemmeligheden bag ved dit forhold, som jeg også vil rubricere som værende rigtig velfungerende. Ikke? Det er, at vi simpelthen lader hinanden være i fred. Ja. Og har fuldstændig droppet at lave om på hinanden. Ja. Og jeg kunne lave sådan en lang liste over alle de fejl, min kone har, og det kunne jeg gøre allerede, da jeg kendte hende i 3 måneder, og så tænkte jeg, det går ikke. Det der, du må simpelthen bare beslutte dig for, at det er charmerende. Ja, altså, vil du have det, eller vil du ikke have det? Nemlig. Ja, ja. Ellers kan det blive en livslang kan det blive en kamp? Ikke? Konflikt. Nej, ja. Prøv da at tage en kjole på, skat, og nej, du skal altså kigge folk i øjnene, når du siger goddag til dem, eller så tror de, du er sur, eller hvorfor har du så mange blade i håret? Sig mig, rærer du aldrig dit hår? Altså, jamen, hvad er det for et sår, du har der? Er det efter en sav? Hvordan kan du save dig i benet, uden at lægge mærke til det? Og så videre. Ja. Det må man bare lægge ned i sådan en bunke, der siger, gud, hvad er det charmerende? Og jeg har jo også fået lov til alt det. Altså, hun har aldrig nogensinde sagt, at de bukser skal du ikke tage på, eller nu skal du med ud og holde jul hos mine forældre, eller nej, du må ikke tage til Canada, eller et eller andet. Det, hun har aldrig sagt det, eller gider du ikke at holde op med at ryge, eller sådan noget. Nej, aldrig.
Ja, drikke sit eget glas og fylde den andens op. Ja. Det tror jeg. Det er hemmeligheden på Everlasting Love. Kan man så trykke på den her knap og lave hjerter ud over det hele? Det ved jeg sgu ikke. Skal vi lege lidt med baggrunden måske? Ej, jeg kan ikke ej, nu kommer der et stort hjerte. Hvordan gjorde du det? Jeg gik ned i mere eller mere? Et eller andet. Nej, jeg har ikke nogen briller på, så det er bare sådan rent tilfældigt, hvad jeg laver. Vælg baggrundseffekt. Altså lige nu må det noget stromer, ikke? Hvis nu at det skulle være sådan et interview til en jobsamtale, så ville det så sende det ud, ikke? Jo, altså jeg kan jo ikke ændre min baggrund, fordi det er der, jeg er. Nå, ja, det er klart, du sidder oppe i rumskibet, og der er vi så nede sydpå, og det her, det ser sgu da næsten, ej, okay, der kommer sådan en sort skygge der. IKEA-hyggelig. Ja, det er IKEA-hyggelig. Og så er der den, alle bruger, ikke? Det er sådan en blur. Jo, og så pludselig ser det ud, som om, at man er blevet enormt lille. Men det her, det er den virkelige baggrund, ikke? Jo. Og der synes jeg altså, at det der Nostromo noget, det var lidt hyggeligere. Altså, det, ja, ikke? Det synes jeg. Det vil jeg sgu sige. Nu kan den ikke vælge. Nu er din mikrofon ikke en Predator længere. Det har den været i lang tid under programmet. Det så ud som, der stod sådan en de der Predator lige ved siden af dig. Mm-hmm. Kender du ikke Predator, den der usynlige... Hovedhunteren, hovedjægeren, ja. Mm. Og Arnold Schwarzenegger. Over here, over here. Det var den dejlige film. Ja, det var klart den bedste, den første, selvfølgelig. Ja. Apropos film, jeg har bare været igennem. Skal vi slutte med en anbefaling? Hver? 32, altså, skal vi ikke give en anbefaling? En anbefaling? Hvad skal man se på Netflix, når det nu er søndag, og man er træt af at kigge på traktorer? Jeg ved godt, hvad jeg vil anbefale. Du starter. Okay. Man skal se den nye sæson af Crown. Okay. Det handler om dronning Elizabeth og hele den dysfunktionelle familie og Englands historie. Og vi er nu nået til der, hvor Lady Diana er med, og hende, der spiller Lady Diana, hun gør det bare så godt. Okay. Og det er vidunderlig samtidshistorie, og man får alt muligt at vide om Falklandskrigen og Margaret Thatcher, som i øvrigt bliver spillet af The X-Factor helt inden. Den amerikanske skuespiller, hende, den ene halvdel af de to mystiske, som er maskeret til uigenkendelighed og taler britisk-engelsk og spiller røven ud af bukserne. Altså, ja. Det er så godt. Rachel? Jeg ved ikke, hvad det var, hun hed. Ja, det kan godt være, hun hed Rachel. Nej. Min anbefaling. Nå, Rachel! Ja. Det vil jeg da lige skrive ned. Hvad er det? Det er hende fra Gøgereden, sygeplejersken fra Gøgereden. Ja. Medication Time. Er det en ny serie? Ja. Så er det ligesom forhistorien på, hvordan hun havner og bliver den her oversygeplejerske. Ja. Den har jeg hørt noget om. Det er hende der Sarah Paulson, eller et eller andet, hvad hun hedder, ja, der spiller hovedrollen. American Horror Story. Mm. Og det er også den samme forfatter, så vidt jeg ved. Det er en af dem, hvis det skulle være en serie. Mm. Og så kan vi anbefale en film også, ja. Ja, det er så Unhinged. Mm. Unhinged. Med Russell Crowe. Russell Crowe er altid god. Ja. Og han er blevet lige så fed som mig. Ja. Og spiller så troværdigt, og det handler om vejvrede. Film Netflix. Så vil jeg anbefale en film, som er en god film, hvis man har børn. Fordi den siger meget om drenge og deres fantasiunivers. Den hedder KIN. Altså K-I-N. Ja, det er den med, hvor han finder en rumpistol, ikke? Han finder en rumpistol, og så er han den eneste, der kan betjene den, og så skal vi ikke afsløre mere. Og Nej. Den har det hele. Den er en blanding af Terminator og Alien og alt muligt, og der er rigtig gode Hollywood-skuespillere med, og de spiller fremragende. Altså, det var så dagens filmhjørne. Ja. Det var filmhjørnet. Så skal vi næsten slutte med det, ikke? Fordi, jo. Hvor lang tid har vi gjort det nu?
Vi har gjort det i 53 minutter eller sådan noget, tror jeg. Nej, det ved jeg ikke. 49 minutter, tror jeg. Det er også passende. Og du føler, at vi har været rundt omkring? Vi har været inde på barndom. Det synes jeg har været spændende. Okay, ja. Ja, ja. Er der noget, du mangler? Sådan? Altså, vi må nok hellere slutte af med et eller andet... Der peger som, fremad? Som peger fremad, ja. Okay, hvad skal det være? Næste program. Der skal vi lave nogle anmeldelser af de lokale horrorhuse. Jeg har lige rundt om hjørnet en thailandsk massageklinik med to kameraer over indgangsdøren. Okay. Jeg har nede i Gammel Kalvehave, der har jeg det nærmeste bordel, så vidt jeg ved. Jamen, jeg ved sgu ikke, om det er bordel, det der thailandske. Det er det, jeg vil undersøge. Nej, om det behøver stadig ikke at være. Nej, men man skal spørge, om de har happy ending, ved jeg. Jamen, der er mange, der bliver lidt fornærmet, fordi de tror, eller fordi kunden tror, og bare fordi man skal have massage, skal man også have happy ending. Ja. Det har jeg hørt fra flere massører, de er sådan lidt, ej, hold nu op, ja, du skal altså bare have en massage. Jamen, det vil jeg også gerne have. Ja, ja, ja. Altså, man starter vel med massagen, og så siger man, hvad kan I ellers tilbyde? Ja, man skal ikke sige happy ending. Nej, bare nej. Den der, hvad kan I ellers tilbyde? Ja. Diplomatisk adfærd, vis respekt. Ja, ja, I love you big time. I love you long time dollars. Long time, ja, dollars. men du har simpelthen tænkt dig at prøve et rigtigt horrorhus. Ja, det vil jeg. Det vil du? Hvorfor give penge for sex, hvis man kan få det gratis? Hvem siger, jeg kan få det gratis? Det kan man jo. Altså, du er charmerende, og du har en spændende baggrundshistorie. Du er tidligere straffet. Du har hårdt det hele. Ja, men altså, jeg kan jo kun finde nogen på min egen alder. Ja. Ja, yeah. Nå ja, det er jo det, ja, ja, ja. Jamen, så ved jeg ikke, hvad man skal gøre. Altså, der er jo sådan noget, der er jo lektiehjælp. Jamen, så ryger du ud i noget, hvor de bagefter kommer, og du krænkede dem, og ja. Politiet. Ej, så hellere få det overstået. Nå, ja, det kan godt være. Jeg ved det ikke. Jeg vil ikke kunne gøre det. Altså, jeg vil ligge og tænke på, har hun egentlig haft en lykkelig barndom, ikke? Ja, men det er fordi, du er sådan en empatisk type. Det problem har jeg jo ikke. Nej, det er rigtigt. Men altså, nu skal jeg først have landet det her rumskib, før jeg overhovedet... Det er det. Men det er jeg det. Ved, der er en planet her i nærheden, hvor de er sådan lidt anderledes indrettet. Det kunne også være meget fascinerende. Altså sex med en alien. Men det kan man jo gøre per postorder. Altså, der kan du simpelthen sætte dig ned, og så designe din egen drømmekvinde, og sige, hvad køn skal hun have, og hvor gammel skal hun være, og hvor ivrig skal hun være seksuelt, og hvordan skal hun se ud, osv. Så kommer der sådan en trækasse, og så skal den bare sluttes til en PC, og så kan du have alt muligt sex, robotsex, ikke? Jo, og så altså, syvende køn. Altså ja, helt. Ja. Noget, man aldrig har set før. Ja, eller to måne, har jeg altså godt kunne tænke mig. Ja, ja, ja. Altså, hvorfor ja, ja, har vi ja, to øjne, ja. To næsebor, ja, to ja. Altså, og umiddelbart så vil man tænke, en kvinde med to måne? Nej, han må være sindssyg. Men det er jo eller, fordi... Eller væggen er inde i hænderne. Kunne det være smart? Ja, det kan jeg godt se. Nå, det er sådan noget kat over det, ja. Men to måne, altså så hun faktisk skal sige, jeg elsker dig, samtidig med hun sutter den af. Det synes jeg, det kunne være vildt interessant. Ja, så det ikke kommer til at lyde som helt... Sådan noget snabel. Er sådan noget snabel noget? Snabel? Ja, nu siger du noget. Snabel. Den tror jeg er den bedste cliffhanger til det næste program. Det må det være. Kan du have det godt, Morten? Ja, i lige måde. Og tak for i dag. Til seerne. Ja, vi gør. Farvel. Ha' det godt alle sammen. Hej.